Better Energy er skabt, fordi vi kan gøre det bedre. Better Energy investerer i vedvarende energikilder som sol, vind og bioenergi. Vi tilbyder vores kunder investeringer med stabilitet og sikkert afkast, samtidig med, at man gør noget godt for klimaet. Ganske enkelt bedre investeringer for vores kunder. Europa har længe været førende inden for bæredygtig energi, og markedet er modnet for investeringer. EU og europæiske regeringer begunstiger klimainvesteringer over alle andre investeringer. De garanterer faste, høje, langsigtede elsalgspriser, attraktiv finansiering uden hæftelse og betydelige skattefordele. Vi kombinerer dette med kun at vælge efterprøvet teknologi og grundigt udvalgte projekter fra erfarne leverandører. Mange fordele med begrænset risiko. Hvis du vil have et kontant årligt udbytte, giver vedvarende energi et konjunkturuafhængigt og forudsigeligt afkast år efter år. Har du formue eller pensionsopsparing, kan du investere gennem et aktieselskab. Har du en høj lønindkomst eller driver selvstændig virksomhed, kan du med fordel investere gennem et partnerselskab. Et partnerselskab er tilsvarende aktieselskabet, men med den fordel, at du får store skattefradrag, der reelt finansierer din investering. Du kan dermed anvende din skat til at spare op og samtidig have din investerede kapital tilbage på blot 2-4 år. Vedvarende energi leverer stabile og forudsigelige cashflows. Better Energy reducerer risici for vores kunder og laver overskuelige og konservative budgetter. Afkastet vil naturligvis altid afhænge af, hvor meget energi der produceres. Alle kunder har online adgang via web og app, så selvom dit sol-, vind- eller bioanlæg ligger langt hjemmefra, kan du til enhver tid følge produktionen. Desuden arrangerer vi besøg til anlæggene og udarbejder en personlig månedsrapport. Better Energy sikrer en tryg, langsigtet forvaltning af vores kunders vedvarende energianlæg. Sådan bliver du kunde. Udfyld en kontaktformular på vores hjemmeside betterenergy.dk. Kom ind til et uforpligtende møde, hvor vi snakker om vedvarende energi og dine muligheder for at investere. Better Energy. Bedre investeringer for vores kunder.